velkommen til den her byggevideo, og i dag, der vil jeg kaste mig ud i noget nyt, da jeg sad og byggede. vi skal lave et artistisk desert house, har jeg valgt at kalde det, fordi det er blevet meget anderledes i forhold til nogle af de andre huse, jeg normalt plejer at bygge. Jeg plejer normalt at være meget sådan traditionel med mine tage, men jeg tænkte i dag, der skulle vi prøve noget andet. Så det her hus, det har fået et lidt specielt tag, startet egentlig ud med alle de her forskellige, hvad hedder det, små tag, og så i sidste ende gad de ikke rigtig at samarbejde med mig, så den droppede jeg igen. Så vi får et helt andet tag. Til gengæld så i dag, så er det jo fredag, og der er J-dag for dem, der holder det. Så glædelig J-dag til jer, der holder det. Og hvis du ikke ved, hvad J-dag er, så er det altså i dag, at Tuborgs julebryg kommer på gaden. Jeg mener, det er 2050 eller sådan et eller andet. Det kommer, og ja, det er jo fint for dem, der gør det. Jeg har aldrig holdt J-dag, fordi jeg kan egentlig ikke lide øl. Så derfor, så J-dag og mig, nej. Det har jeg aldrig været en stor fan af. Jeg synes, det er fint, at de har sådan en dag. Dagen, hvor julebryggen må sælges. Og jeg har en veninde, som arbejder inden for forretning. Og reglerne er meget strikse den vej rundt. Det er decideret, hvis du ikke overholder de her regler med, hvornår du må begynde at sælge dem, så er det noget hø, kan man vist godt sige. Men som I kan se, så begynder det her hus at tage form, og det er specielt. Det er ikke noget, jeg som sådan har prøvet før. Og havde egentlig også det her foran. Det blev så ikke til noget, det fjernede jeg igen. Jeg havde en idé med det, men det kunne ikke rigtig lade sig gøre, sådan som jeg godt ville have det. Så ja. Undskyld mig. Hvis jeg lyder lidt ro i stemmen, så er det fordi, det er morgen. Og jeg sidder her og taler ind, inden jeg skal til læge. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det egentlig, men jeg har sukkersyge, og det kræver, at man skal have tjekket sin sukker, eller hvordan ens krop har det. Sådan, jeg får det tjekket 2 gange om året. Men den her gang, der skal jeg op og have svar på mine blodprøver, for at se, hvordan de ser ud, om jeg mangler nogen vitaminer, eller om det hele bare er noget hø. så det bliver spændende at se, hvad der bliver sagt til det. Ellers så starter jeg faktisk ud med at ville have det rigtig lyst og rigtig mange vinduer og sådan, men igen, det bliver ændret. Man har lov til at være vælsind, når man sidder og bygger. Det ikke alt kan være, som man godt vil have det. Men jeg elsker det her bagparti sådan ud over klipperne, hvor man kan eller har en udsigt, vist. Her der vælger jeg så også lidt det her, fordi jeg synes ærligt talt ikke, at det så godt ud. Jeg var mere tilfreds med bare en firkant, der var der, og så får jeg lige ændret det hele der. Hvis I synes, det her går lidt hurtigt i farten, så har I helt ret. Fordi jeg har valgt at speede den her opgang i 7. Fordi der var simpelthen så meget. Den video, eller mit oprindelige byg, har taget over 2 timer. Så som I nok kan forstå, så har der været rigtig meget, jeg har skulle gøre. For ligesom at få det til at være lidt hurtigere. Til gengæld så er der ikke noget, der er blevet klippet ud, fordi jeg kan huske fra en af mine andre gange, at I var lidt ked af, at
det blev klippet ud, for I vil godt se det hele, så det får I lov til. Så har vi den her overdækningsting, som kom med i, i tumlinge indholdspakken. Og jeg ville godt bruge den, men jeg havde sådan, hvor skal jeg have den, og sådan. Det ender med at blive der, og der får den egentlig en meget fint sted, lige ved poolen, så man kan få noget skygge fra, når man har været ude at bade. Det hele, selve haven, kommer ikke til at ske så forfærdeligt meget i. Altså, det bliver en masse kaktusser og ørkenplanter og aloe vera og sådan, så det bliver en meget enkel have, men det ser rigtig flot ud. Nogle gange så er det enkelt, det kan også være rigtig godt. hvad skal jeg lave i den her weekend? Det er efterhånden nogle af de større spørgsmål her i livet, fordi jeg arbejder for det meste hver weekend. Men den her gang har jeg faktisk fået fri lørdag. Yay! Og det har jeg fået, fordi min storebror, han fyldte 30 her i, skal lige tænke, onsdags. Ja, og så skal vi holde hans fødselsdag. Han holder en kæmpe fødselsdag, hvor der kommer over 50 mennesker nærmest. Så der skal vi til hans fødselsdag her lørdag eftermiddag. Så det bliver godt. Ja, det gør så. Som I kan se, så er vi nu indenfor for at lave plantegningen. Det bliver et sjovt hus, faktisk. Det er meget artistisk, og så alligevel ikke og sådan. Det bliver et lidt mærkeligt hus. Og jeg kan egentlig godt lide det, fordi ikke alle huse er stilrene og ens og sådan. Så jeg synes egentlig selv, at det blev udmærket. Der er... undskyld mig. Hold da op. Der er et walk-in closet der. Og det vi så starter med at lave, det er master bedroom, hvor der er walk-in closet. Der er WC. Eller et toilet. Badeværelse. Stort badeværelse, det er vist det hedder. Og så er der selvfølgelig et stort soveværelse også, hvor forældrene de kan tage rodet i det hele. Til gengæld, så det ved jeg ikke, så synes jeg det hele, det var sådan lidt bart og lyst og sådan. Og det synes jeg faktisk ikke, det skulle være. Så da jeg får det der mørktæppe ind, hvor jeg lige har sejset det op, så tænkte jeg, ved du hvad? Det er den farve, vi vælger at gå med. Vi vælger at gå med det lidt mørke. Og det blev faktisk rigtig godt. Synes jeg sådan lidt mere ørkenstil. Måske at få ændret det hele sådan rundt til en lille smule mørkere ting. Så det er udmærket. Så kommer der så til at være en sminkeplads til den voksne simmer i huset. Og det her rum er det eneste, der er sådan meget farvekoordineret, tror jeg vil kalde det. Meget stilet, meget rent. Og det kan jeg godt lide, altså sådan at hver voksen person og sådan har hver sin, personlighed i selve huset. Fordi det er jo faktisk et stort hus. Jeg gad godt bo i sådan et stort hus. Mig og Tobias, vi bor i en lejlighed, der er 75 kvadratmeter, og vi kan godt mærke efterhånden, at det begynder altså at fejle lidt med pladsen. Vi har simpelthen så mange ting, at vi har ikke plads til det, så jeg glæder mig til, at vi engang skal flytte. Ikke fordi vi lige har planer om det sådan lige nu, men når vi skal flytte, så bliver det et sted, hvor der er mere plads, og så ville det være rart at have et stort hus egentlig, synes jeg. Simpelthen.
Oha. Jeg skal lige have lidt vand. Det hjælper altid. Sådan. Ellers så har det her soveværelse, det har jo de store vinduer, hvor der er ting ud til. Hvad hedder det? Udsigt, det er det, det hedder. Det er morgen, jeg kan ikke huske alt. Så har vi så det lille badeværelse her, eller... Jeg ved ikke, om man kan kalde det hovedbadeværelse, fordi det er det primært ikke, men... Det er det lille badeværelse, som sådan er midt i huset, så alle ligesom, ja, kan have noget plads at gøre tingene på. Så har vi så det her badeværelse, som er børnehjørnets badeværelse, kan man godt sige. Det er her, hvor at det er det, børnene får lov til at bruge, fordi de har den her ende af det til ligesom at få styr på deres ting. Elsker at bruge sådan den ikke sidder lige ind. Det synes jeg ser så godt ud, en lille detalje, man normalt ikke sådan lige tænker over, man kan gøre. Men det synes jeg altså var mega godt. Det første lille værelse her, det er et babyværelse i neutrale farver. Det her, der er en baby, der er plads til en baby i hvert fald, hvis man får det. Værelset kan også konverteres om til et tumlingværelse eller til et børneværelse. Det er helt op til dig, hvis du har lyst til at hente huset. Så ligger det klar på galleriet under mit hashtag #FreeMinDSM, og det er faktisk lagt der hele ugen primært. Fordi jeg først lægger videoen ud i dag, så det er sådan det her. Så jeg kan godt lide det her børneværelse, babyværelse. Det næste værelse, vi får, det er, bliver et... hvad bliver det? Det bliver et børneværelse, faktisk. Og Tobias, han sad ved siden af mig, og så sagde jeg til ham sin farve, og så sagde han orange. Og så det her værelse, det bliver sådan... Har en orange indvæg, og så bliver det sådan lidt orange i det. Så det her børneværelse, det er lidt orange og lidt blåt. Det bliver et barn, som har lidt, hvad kan man sige, lidt indie vibe, og lidt, jeg kan godt lide guitar, og sådan, synes det passer rigtig godt til den lille her. Så får hun en tegneting op at hænge. Jeg siger hun, fordi jeg synes, det ligner et pigeværelse. Man kan også gøre det til et drengeværelse. Det skal overhovedet ikke komme an på det, på nogen måde. Så det kan man selvfølgelig også gøre, hvis det er det, man har lyst til. Men jeg synes, det blev rigtig flot. Også med de her lys, der hænger sådan hen. Jeg synes, jeg passede så godt. Og et lille spejl og sådan. Så det hele sådan giver mening i et eller andet sted. En hund. Nu får vi også snart hund og kat. Så det bliver rigtig spændende. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det her værelse, det blev så brunt. For det sagde Tobias, det skulle være. Så det bliver et drengeværelse. En DJ-dreng. Det her hus, det er meget, som sagt, artistisk. Men det er også til at udfolde sin kreativitet. Så det bliver en dreng, som har det her værelse, der godt kan være DJ og sej. Jeg ved ikke, om han var sej, men han kan godt være DJ. Han har som barn været fodboldverdenen, hvor han så har vundet nogle pokaler og noget for det her fodboldhalløje. Til gengæld så er det også en dreng, der ikke kan finde ud af at holde orden i sin ting. Og så er så... Han får en dobbeltseng, og han får et klædeskab op af den her dobbeltseng. Synes jeg passede meget godt, ligesom med... Man må selv bestemme, hvordan man indretter sit værelse, og han har altså valgt at gøre det på den her måde. Så får han et skrivebord, fordi han også er gamer. Han får en hardcore gamer-computer. Så han har lidt forskellige interesser, og det viser hans værelse også.
Så det er de tre børneværelser, der er. Og ja, så er vi i gang, hvor det bliver blot igen, efter Tobias indflydelse med farver. Så bliver det en blå gang. Blå. Og der kommer til at være en løber, som går hele vejen hen. Og ja, lidt pynt her og der. Ikke fordi der er det vilde i den her gang, men det er nok til at vise, at der bor nogen, kan man også godt sige. Så har vi en entré, som jeg startede ud med at tænke, det skulle være nogle jordfarver, og som så endte ud i at blive noget gul, og jeg synes faktisk, det blev en rigtig pæn entré. Ret stor entré egentlig. Det her gule tæppe, jeg har faktisk aldrig brugt det, men det gør jeg nu. Så det satte ligesom barrieren for, hvilken farve der skulle være i entréen, som så blev gul. Meget stille entré, og jeg synes, det passer rigtig godt ind. Ikke alt behøves at være overpyntet. Så det blev en stille entré, og så kommer vi, hvor tager vi så hen? Bum, bum, bum. Vi tager ind på kontoret. Yay! Det her kontor, det kan også laves om til et værelse, skal jeg lige informere om. Det kan det sagtens. Men siden det var et artistisk hjem, så synes jeg også, at der skulle være et sted, hvor de kunne male. Og det blev altså et malerkontor, kan man vist godt sige. Og der kommer til at være to stafelier, der er delt op. De har bambus her, og det blev så også lilla, det her værelse igen, efter Tobias han sagde, tag lilla. Og jeg tænkte, okay, fair nok. Så bliver det noget lilla, halløj, vi har gang i. Det bliver, altså, selvom det er et malerhjørne, så bliver det også et, som sagt, et kontorhjørne, og fordi familien, jeg tænker, flytter ind, er så stor som den er, så skulle det være et kontor med to computere, så der ligesom er plads til, at børnene også kan sidde på computeren, mens de voksne gør. Så det er kontoret. Så skal vi til køkkenet. Hold op, min ene arm klør helt vildt. Mega træls, fordi jeg klør den til, den er sådan helt rød. Og så brænder det bare i stedet for. Men altså, køkkenet her er blåt. Jeg synes, det var lang tid siden, jeg har lavet et farverigt køkken. Eller det er det jo egentlig ikke, men alligevel. Det blev blåt, og så kommer der nogle grønne nuancer. Nuancer. Flot. Nuancer ind også. Så der er sådan cirka det hele i det her køkken, og et lille vitrinin. Er det ikke det, det hedder? Vitrininskab. Så ja, det er det. Og jeg må sige, jeg nød at bygge det her hus faktisk. Det gav mig en dejlig ro. Til gengæld så har jeg jo også fået bygget et rum i den her uge, som I får lov til at se i morgen. Så i morgen der kommer der faktisk to videoer. Så heldig er I. Ja, kom ikke her. Fordi et rum tager aldrig så lang tid at bygge, og jeg synes, en video på 5 minutter er sådan lidt at smide ud til jer, når jeg kun smider ud 6-5 dage om ugen. Så ja, jeg vil godt give jer en ekstra video i den her uge, for det har jeg gjort. Jeg kan rigtig godt lide det her køkken. Jeg synes, det passer rigtig godt ind i det der nook, jeg har fået lavet. Her der kommer der så til at være spisestue, og som I kan se, så kommer der nogle grønne nuancer ind. Og det synes jeg faktisk passede rigtig godt sammen med det blå og det blå spisebord og sådan. Så får en blå endevæg for den sags skyld også. Så det hele kommer til at hænge sådan lidt sammen et eller andet sted, og alligevel så er det meget hver for sig. Jeg kan lide det. Og ja, ville egentlig godt have haft
ildsted mere ind, men det kom der ikke. I hvert fald ikke ud i spisestuen. Så her der kommer der en lille sødeplads, en lille sødested, hvor man kan hygge. Måske, eller bare til pynt. Det må man selv bestemme. Og så kommer der sådan en lille statuemand. Som sagt, så er de nogle artistiske folk, dem der bor i det her hus. Så det skulle også... Man skulle få det hele til at passe. Den lille gang her, det bliver en... Det bliver bare en gang, hvor der er nogle sædepladser, og så er der en bogreol. Så mere er der en maling. Hvad hedder det? Billeder. Der hænger en masse forskellige billeder rundt i huset, og det gør jeg, fordi at jeg tænker, at børnene kunne have malet alle de billeder. Vi skal til det sidste rum, og det sidste rum er selvfølgelig stuen. Stuen er jeg faktisk lidt vild med et eller andet sted. Der kommer tre sofaer. Tre forskellige sofaer. For jeg synes ikke, der skulle være det samme. Da den her familie ikke er ens på nogen måde overhovedet. Så får de et lille træ ind i stuen også. Et lille træ. Det stikker en lille smule op. Op i taget. Det er ikke meget, men jeg synes, det passede godt ind. Nogle flere bogreoler, som egentlig også bliver fjernet igen. Det er ikke til at holde styr på. Og så kommer der til at være et børnehjørne her. Og det synes jeg egentlig, alle skulle have et eller andet sted. Det kan jeg huske, jeg havde, da jeg voksede op. Der havde mine forældre, de havde lavet et børnehjørne ind i stuen, hvor vi havde alt vores legetøj til at ligge, og vi kunne lege der og sådan. Så det har jeg valgt at lave her også, hvor de kan få lov til at lege. Det er i morgen. Så børnene, de kan få lov til at lege med klodser og hygge sig med sig selv. Imens der er en meget farverig stue, som kan give dem lidt, eller give de voksne lidt ro, måske. Så kommer der et ildsted og lidt sædepladser her om bagved. Jeg vil ikke lave det vilde bag den her sofa, fordi jeg synes ikke rigtigt, der manglede noget i huset. Så det er primært derfor, jeg har gjort det. Men det ser stadig godt ud. Det er hyggeligt. Jeg kan lide det. Får vi en farve ind? Jeg vil få en grå farve ind. Ikke det vilde der. Så skal vi lige udenfor og have ordnet sådan de sidste små ting herude. Med en lille grill og et spisested. Og nogle lys, så man kan se noget, når man har været i bad i poolen. Og så lidt forskellige sten, jeg synes, jeg lige vil sætte. For at give den her følelse af, at der måske engang har lagt et andet hus. Et gammelt hus, som de så har valgt at beholde nogle grundsten af. Så kommer der også til at være en pyntebil, fordi jeg har lavet den her indkørsel. Og så selvfølgelig en masse lys omkring. Og heroppe også, for ligesom at give noget specielt til huset. Jeg ville ønske, at man kunne sætte vinduer op i de der stykker der, men det kan man ikke. Så der kom sådan en underlig ting i stedet for. Så ville jeg egentlig have sat de her, eller sådan en herude, hvor jeg tænkte, nej, den passer faktisk egentlig ikke ind, hvis jeg skulle være ærlig. Og der passer heller ikke rigtig noget grønt ind. Så ja, så får jeg sat sådan nogle blinds rundt om, tror jeg vil kalde det. Hvor at, ja, det er jo en ørken, så jeg tænker, der er rigtig meget sol, og det skal jo også gøre sådan, at man ikke bliver blændet fuldstændig, når man kommer ind i huset. Så der kommer snogen rundt, og så får vi lige ordnet puen lidt med lidt, skildpadder og lidt lys. Det her lys, det drillede mig rigtig meget. Jeg ved ikke, hvorfor det drillede mig så meget. Det plejer det ikke at gøre, men det gjorde det altså den her gang. Så det. Men i hvert fald så er det også huset, der kommer skærmbilleder nu her, og der vil jeg ikke snakke ind over, fordi nu har jeg også snakket i 24 minutter.
Så jeg håber, at I har nyt at se det her hus, og husk, at I kan hente det, hvis I har lyst til det, under hashtagget FreakyNinjaSim. Ellers så have en rigtig god morgen, middag eller aften, og så ses vi næste gang. Indtil da, hej!